Oh my god. Hvad ville Kalle være, da han var lille? Forfatter? Dansker. Zoolog? Ishockeyspiller eller politimand? Svensker. Så ville han nok være ishockeyspiller. Zoolog? Zoolog? Ej, det var vildt. Altså... Jeg tror også. Hvad sagde du? Ishockeyspiller? Hvad var den sidste? Politimand. En af de to ting. Han er lidt sværere. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, han vil være ishockeyspiller. Det tror jeg, han vil. Han vil være ishockeyspiller eller politimand. Han ligner mest en politimand, ikke? Ice hockey. Ice hockey. Police. No police. I think it's police, but you go ice hockey. Last year he was... No. What do you think? Choose one, Mark. We go for ice hockey. Solo. Solo. Det vil han ikke. Det ved han ikke, ja. Nummer 1. Nummer 1 var... Forfatter. Ej. Den har han givet op hurtigt, men, i hvert fald. Men, den, men ishockey spiller. Var han så ikke blevet lidt? Altså, jeg tror, han Superman. Jeg tror, han vil være ishockeyspiller eller politimand. Og jeg tror rent faktisk, han vil være politimand. Ja, det synes jeg også. Skal vi sige det? Politimand. Korrekt. Det er fornemt. He said he wanted to be a policeman. Dirty motherfucker. Men han er sådan meget, altså han er jo meget sportsengageret og går op i sin mad og det der. Jeg tror også på ishockeyspiller. Manden har skrevet politi. Mand. Ja. Han løg.